Hej folk, og velkommen til min kanal i dag. Så har en lidt speciel ting, vi laver. Vi skal ikke lave det der uhyggelige noget. Vi skal lave noget andet. Eller? Ja. Vi skal være noget uhyggeligt. Men det bliver senere, når klokken er 6. Eller nej, jeg ved godt. Det er nu, men jeg løber bare, det er fordi jeg er træt. Men vi skal nå en uhyggelig sted. Ja. Det er tæt på fakta. Det er fakta ned her. Men så går vi herned. Fordi lige når man går derned, så der er den dør der. Fordi så er der et uhyggeligt sted. Jeg hørte alt sammen det der. Jeg går ikke derovre igen. Nej. Kan jeg love? Jeg får ikke gå. Men vi har blevet nødt til at gå derovre for jer. Men fuck. Lad os sige. Så skal jeg få 100.000 likes. Så jeg laver en challenge, hvor jeg skal sove derhenne. Og det gør jeg, hvis jeg får 100.000 likes, eller 30.000 likes. Men jeg tror ikke. Fuck, det var lige herhenne. Lige der, men bare lidt mere af herover. Fuck. Jeg kigger kun. Jeg tager ikke godt over. Nej. Det var ikke den lyd, jeg hørte. Det var ikke den lyd.